Thank you.
trumpet. Ay, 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 ay. Jeg savner min blå, blå cykel. Ay, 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 ay. Jeg savner min blå, blå cykel. Jeg har cyklet til Sverige vejen der. Du var med den gang. Jeg cyklet med æsken i solen. Jeg tog Kavle langsomt op, så kom regnen.
Guide herhjemme bliver Kjell Yding Sørensen. Og det første vi ser på her er Arnes House, hvor vi har Jørgen og Svend, der står og snakker. Det vil sige, dem der bor i Arnes House skal ind i det hus. Ja, og vi lader blikket glide rundt, og så kan vi se ned ad vejen, der fører ned til hovedbygningen. Der går vi lige lidt nedad. Så kigger til højre, så har vi Staff House, hvor der ligger nogle små lejligheder til en 6-7 mand, tror jeg, der bor derinde. Som I kan se, så er der nogle skistativer ude foran, når man kan sætte sin ski. Hvis vi lige panorerer lidt rundt her, så kan vi se hovedbygningen, hvor indgangen er her lige i midten af billedet. Og til højre inde bag, har vi køkkenfløjen. Og der bor også elever i 2 etager. Prøv at gå lidt ned ad vejen, rundt ad vejen, og er foran hovedindgangen og kigger længere om ad vejen, og kan så se om i det område, hvor de fleste af lærerhytterne ligger. Og vi går længere over billedet. Der plejer at være lidt ungdomsmusik, men jeg har ikke lige fået musikken med. Og det prøver jeg selv. I østen stiger solen op, den spreder guld på sky. Jeg vil tro, det er sådan der. Men ja, vi kigger rundt her. Sådan ser det ud op på toppen. Jeg håber, jeg skal ikke bare køre ned igen, så skal jeg til at gå. Sådan ser det altså ud. Nede i bunden ligger Brygkanten, som vi ikke kan se nu, fordi det ligger skyer. Hun er ude og lede efter flæskestegen. Jeg ved det ikke. Der går rygter om, at flæskestegen er blevet væk. Og så hende og spørger chaufførerne nu, om de har set den på vejen op. Om vi eventuelt har tabt en flæskesteg op ad vejen.
Nej, chaufføren har kun... han griner af hende, han har kun latter til overs for hende. De har ikke set en flæskesteg. Faktisk påstår han, at de overhovedet ikke har kigget efter en flæskesteg på vejen op. Så Åse går videre. Hun har tænkt på mange ting, før hun siger. Det var da rart at høre, at Åse også tænker. Ej, det var måske... Ja, kommer hun ind for at spørge mig, om jeg har set flæskestegen. Mysteriet om den forsvundne flæskesteg forsvunder. Åse, har du fundet den flæskesteg, du leder efter? Kan vi få en kommentar? Jeg leder ikke efter en flæskesteg. Jeg leder efter et spækkebræt. Ja, det er typisk Åse. Hun har aldrig indrømmet en fejl. Men vi ved faktisk fra hemmelige kilder, at det er en flæskesteg, hun har mistet, og nu går hun ud i fjellet for at se, om hun kan finde den. Her ser vi hende så forsvinde ud i horisonten. Og gå ved, om vi nogensinde ser hende mere. Altså, en køkkenleder på jagt efter en flæskesteg i norske fjelle. Og væk var hun. Farvel, Åse. Panik. PSC har taget mine støvler. Og Jette er så på sur. Jagt. Og Jette er sur, og hun leder sine støvler. Det vil sige, at nu mangler vi ikke bare en flæskesteg. Vi mangler også Jettes støvler. Og ja. Er der spændende mandet med din ski? Det er ved at gå helt i opløsning her på den sidste dag. Hun har heller ikke sin stave. Hun mangler også sin stave. Anders, skynd dig at løbe efter din mor, inden hun også mangler dig. På godt. På en god dreng. Her på den sidste dag, hvor alt åbenbart er i opløsning. Her finder vi... Her er Kai. Kai, Åses mand. Jeg prøver lige... Kai, har du set Åse? Ja, det har jeg. Det, men det er jo godt nok... Der var en færdig ur måske, og der styrte hun afsted af en isbjørn. En isbjørn? Ja, fordi vi tror nok, hun kommer til at mangle en lille smule steg. En lille smule steg? Her til turen hjemme måske, så det er muligt, at skal til fjels for at finde hende. Hun er simpelthen op for at finde og nedlægge en isbjørn med de bare næver. Ja. For at rette op på tabet. Ja, det vil jeg tro. Har du nogen fornemmelse af, hvem der har været så nederdrægtig at tage den fjerskesteg? Det kan jo være, der var nogen, der var en bitte smule aktive over i stallen om natten. Det kan jo være, at de har brugt den som natmad, måske. Hvis jeg nu spørger dig, kan det være Palle? Fordi når jeg ser på Palle, kunne det godt tænkes, at han gik med en flæskesteg på maven. Vil du så, tør du at give en kommentar til det? Da Palle er muligvis, Jan og de fyre, der kunne have brugt, men vi har altså også Bent Andersen. Han er også en af dem, der godt kan tyde på, at han har fået en flæskesteg inden til. Ja. Det vil sige, at vi opererer altså både med Palle og Bent, siger du, som de store flæsketyve her på turen. Ja, der er to mulige emner, og det ville være en fin idé, hvis de fik lov at drage ad bussen på vej ned og håndholde svingen. Ja, det er forbasket. Ja. Det er en forbasket situation, vi står i. Vi har åbenbart to flæsketyve med på turen, Bent og Palle. Men ja, hvad skal vi sige? Ja, hvad skal vi gøre? Åse er gået op i fjeldet for at nedlægge en isbjørn med de bare næver for at rette op på situationen. Hun står trods alt med det sidste ansvar for, at vi får mad på færgen. Vi må se, hvordan det udvikler sig. Ja. Tak for nu. Ja, vi ser hende lige ind. Hun smiler. Hun har nedlagt en isbjørn. Åse har nedlagt en isbjørn. Det er jo imponerende, hvad den kvinde formår. Hun har åbenbart været oppe i fjellet og nedlagt en isbjørn med de bare næver. Og hun har så været inde og parteret den nu. Vi ser, hun kommer her med resten af isbjørnen. Her kommer hun hen imod os. Hun er ikke meget for at indrømme situationen. Åse, må vi se, om du har fået nogle skrammer? Jeg har ingen skrammerfod. Hun har ingen skrammerfod. Og det bliver ikke til isbjørnsteg overhovedet. Vi kan måske klare lidt vegetarsuppe her i de her termokander. Det er der bliver til færgen. Hun holder den for sig selv. Hun holder den for sig selv. Ja, det er så slutningen på historien om Åse. Jeg prøver nu at følge efter hende for at se, om mere skulle dukke op. Hvis ikke, så er der ikke andet end at sige, at der er vegetarsuppe på hjemvejen, og Åse beholder sin isbjørn. Jeg stillede mig over ved skiafleveringen. I håber, at Palle dukker op. For at høre, hvad hans kommentar er til beskyldningerne om, at han er en flæsketyv. Vi venter bare på, at han når frem. Hvis han overhovedet når frem. Måske har han også stjålet sine ski. Eller de ski, han havde til lånt. Vi venter spændt. Og jeg vender så tilbage, når Palle dukker op. Og skiafleveringen, så vi kan se nu, finder vi hans gemme. Palle! Ja. Hvor er du henne? Ja. Kom herud. Nå. Der er han! Hvorfor har du stjålet de ski? Hvorfor nogle ski? Nej, nu bliver han nogle... Hvorfor nogle ski? Hold dig væk. Hvorfor nogle ski har jeg stjålet? Rolig. Hvorfor har du stjålet de langere ski?
Jeg har ikke stjålet nogen langrendsski, det siger der bare. Han benægter. Ja, det kan jeg godt sige dig. Hvad siger du så til, at Kai kalder dig en flæsketyv? Nå, hvor er Kai henne? Kai kalder dig en flæsketyv. Godt sige dig, jeg kan godt se ham herinde nu. Er du klar over, at Åsa har været oppe i fjellet for at dræbe isbjørn? Nej. På grund af dig? Nej. Lad mig se. Ja, det er helt utroligt. Der er den! Hvor er Kai henne? Jeg ved ikke, hvor Kai han er. Find ham. Rolig. Jeg prøver at slippe ud af situationen. Ja, det tror jeg nok. Jeg bakker lige så stille ud herfra. Ja, tak. Og prøver at slippe ud. Den vej. Han er blevet vild. Er du tosset, ven? Han er blevet vild. Så er det hurtigt. Afgang. Så. Ja. Farvel. Det er imponerende. En ganske almindelig hverdag her ved Norge. Pludselig løber man ind i en køkkenleder, der til synlæde i stedet for er en bjørnedræber. Og en skoleforstander, som slet ikke er skoleforstander, men som er skidtyv. Og ikke mindst en flæsketyv. Ja, det er imponerende. Her gik jeg og tog stemningsbilleder, og pludselig løber man ind i sådan nogle dramatiske begivenheder. Tried to write a poem about how I feel tonight. If you help me, we can make it if we try. I know it won't be easy to put these words in line. If you help me, we can make it if we try. We were more than just friends.
Thank you.
Thank you.